Hej og velkommen tilbage. I dag skal vi lave en kemisk chipchallenge, og det handler om, at vi skal bedømme chipsene. Og vi starter med chili. Hvor er okay. Dem giver jeg 6 ud af 10. Hvad giver du? 5. 5 ud af 10? Ja. Ja. Welcome. High five. Du burger. Og det er så Jeg går lige. Jeg giver dem 6 ud af 10 år. Hvad giver du? Han giver 5 ud af 10. Nu er til næste og den sidste. Pizza. Det lugter godt. Den er også en anderledes form. Ja. Har den. fuck hvor nice. Jeg går lige. Den giver jeg. Den giver 7 ud af 10. Hvad giver du? 6. 6. Det var sgu alt, hvad vi havde for i dag. Like, abonner og smid en kommentar.